God formiddag derude til folk, der er med nu her. Dejligt, at I vil bruge jeres liv på at være sammen med os sådan på den her måde. Det kan man godt blive lidt ydmygt for fjamsket sådan over nogle gange. Så jeg tænker over det i hvert fald. Og vi håber selvfølgelig også, hvad kan man sige, det er måske har I også lyst til at være i samvær med os, men måske er I med primært for at være i samvær med indholdet og blive klog på det. Bare lige for at fortælle vores ego en lidt. Ja, det kan være. Det er også en okay grund til at være med. Ja. Skriv meget gerne hej ud i chatten, og hvor der er kommet en god vane her. Det er som om, vi har fået det her med, hvor ringer man ind fra. Det var sådan, når vi startede med under corona, hvor sidder du i dag? Da det var spændende, at man kunne ringe ind fra forskellige steder. Men det fortsætter her, og det er hyggeligt. Det er dejligt at se. Fra Beredskab Fyn, fra Lyngby, fra Djursland. Og alle jer deltagere, vi er... Fra Nørrebro, Holstebro, Ballerup, Lyngby. Otterup. Ja, dejligt. Jeg har holdt mange sommerferier, i hvert fald. Ja, det er godt. Videre Skanderborg, det er tæt på. Din hjemstavn. Der holder min bil for nuværende. Så det er godt nok. Okay. Vi er cirka 130 mennesker i rummet, og vi starter lige om et minut. Det angivende starttidspunkt er her 10.05, så man lige kan komme fra, hvad end dagen har budt på. Her måske den første time eller to af jeres arbejdsdag. Så det er derfor. Men ellers så glæder vi os til at fyre den af. For nu siger jeg fyre den af, og det er jo sådan lidt... Men det er fordi, vi skal bruge et lidt vist tempo sådan i dag, for at komme igennem de her 8 konkrete værktøjer, som vi har planlagt. Så det glæder vi os til. Nu er den faktisk 10.05, så nu kan vi officielt sige velkommen og til dagens webinar, som du lige sagde en lille smule om ordene, men som nemlig handler om 8 måder, du kan styrke en psykologisk tryghed på. Og bare lige for at krølle en hale, eller hvad kan man sige, vi holdt et webinar for en måned siden, som handlede om en introduktion til psykologisk tryghed. Og det her er ligesom troeren, hvis man kan sige det, til den introduktion til psykologisk tryghed. Så allerede fra starten her, så vil vi sige, at vi antager jo på det her webinar, at man har en nogenlunde forståelse af psykologisk tryghed, hvad det er, fordi vi kommer ikke til at tale særlig meget om, hvorfor det er super vigtigt i år 2022, eller 2024, og hvad det er definitorisk osv. Så det her webinar, det kommer nemlig benhårdt til at handle om, hvad du kan gøre, hvad er det for nogle værktøjer, vi vil anbefale, du går ud og gøre, eller kan omsætte til praksis ude i hverdagen derude. Ja, fordi det er også et sted, vi møder en del mennesker, der er lige nu i forståelsen. Man har måske brugt nogle år her på, at der er blevet talt og skrevet, og man har læst om psykologisk tryghed. Ja. Og forståelsen er der sådan nogenlunde, og man kan måske genkende oplevelserne i egen krop om, hvornår den er der, hvornår den ikke er der. Men det der med at kunne sådan strategisk, vil jeg nærmest sige, altså sådan bevidst påvirke og styrke den psykologiske tryghed, det er der måske nogen, der savner greb til, og det er det, vi har valgt at udbyde i dag. Præcis, ja. Mit navn er Jonas, siden af mig har jeg Morten, og vi er til daglig partner i Feedwork. Så hvis det er første gang, man er med i dag, så lærer man også at kende lige kort. Og så vil jeg bare lige kort sige en lille smule om Feedwork, inden vi går i gang med dagens, det vi skal handle om. Men altså Feedwork, vi er et lille konsulentvirksomhed på 9 medarbejdere, eller 9 ansatte i alt, inklusive os. Og vi arbejder altså hver dag, vi kæmper hver dag for at styrke ledelse og læring ude på de danske arbejdspladser, og også en lille smule ud over landets grænser en gang imellem. Og hvad kan man sige, de nicher eller de specialer, vi ligesom har, det er psykologisk tryghed og feedback, fordi det er meget det der kernen faktisk, det med at skabe en læringskultur. Og nemlig også, når man kan sige, det er en kerneelementer af ledelse nu til dags. Jeg tror på, at det er det, der skal til for at skabe organisationer, der kan takle de problemstillinger, der skal løses i fremtiden. Det er nogle organisationer, der kan aktivere de ressourcer og mennesker og kloge tanker, der er derude. Og det kræver nogle gange, at man gentænker ledelse en lille smule væk fra de hierarkiske New Public Management-agtige modeller. Så det er det, vi arbejder for. Lige præcis. Vi er også, som man kan se på det udsnit til højre på sliden her, så kan man se, vi er ikke sådan, vi arbejder ikke kun med én branche eller én type organisationer, vi arbejder med mennesker i organisationer. Så derfor så, altså er man en organisation, er man et team, så er man mennesker, der arbejder sammen, så er det som regel nogle af de samme udfordringer, man har, i hvert fald på det sådan psykologiske plan, eller det socialpsykologiske plan. Så er det selvfølgelig forskelligt, hvad for en kontekst man er i, og hvad for en sprog man bruger i den her organisation, osv. Men ja, vi er ikke begrænset til nogen specifikke. Jeg kan se, at der bliver spurgt til det tidligere webinar, det kan man finde inde på vores site, der ligger det, og man kan se en optagelse. Det kan man gøre. Yes. Så en lille smule ramsætning, jeg har allerede sagt en lille smule af det her, men vi antager nemlig, at man har en god forståelse af det her. Det er fint, hvis man ikke har en god forståelse, så må man selvfølgelig gerne følge med, og så kan man selvfølgelig altid se det forrige webinar, hvis man ligesom har brug for bagforståelsen også. Så skal jeg sige, at vi tager primært udgangspunkt i ledelsesrollen i dag, og det er ikke fordi, at man ikke også kan påvirke psykologisk tryghed, hvis man er, nu siger jeg, almindelig medarbejder i team, eller projektleder, altså uden at have personaleansvar.
Men det er bare fordi, jeg kan sige, de fleste af de personer, vi arbejder med, de er i en eller anden form for lederrolle, og det er også de personer, der har, hvad kan man sige, den største indflydelse på psykologisk tryghed. Så derfor taler vi primært til lederen derude. Ja, i den indforståethed, at det nogle gange også er lederen, der vælger nogle rammer, værktøjer og processer, har en eller anden form for beslutningskraft i forhold til, hvordan skal vi arbejde sammen, hvordan skal den her proces se ud. Så med den forforståelse, selvom det også kan være i andre roller, så er det sådan primært det afsæt. Ja. Lige præcis. Hvis man allerede har læst eller bestiftet bekendtskab med Amy Edmondsons gode og grundige arbejde med psykologisk tryghed, og kender til den her værktøjskasse med de 8 videnskabeligt validerede værktøjer til at styrke psykologisk tryghed, så vil man også se, at det er også den, vi tager udgangspunkt i dag. Vi folder dem lidt mere ud og gør dem endnu mere konkrete, og krydder dem lidt med, hvad kan man sige, nogle helt konkrete værktøjer. Altså, hvad er det, man kan gå ud og gøre i hverdagen? Og jeg tror også, vi vil sige, altså det kommer jeg også til at sige igennem, men det her med, at psykologisk tryghed bygger man selvfølgelig ikke ud fra værktøj alene. Man får ikke værktøj i hånden, og så er man psykologisk tryghed. Det er jo en kontinuerlig praksis. Det skal tænkes ind mange steder. Man skal kunne mærke den gode intention, skulle jeg også til at sige. Så det er egentlig med at have det rigtige, hvis man kan sige det sådan, eller et godt menneskesyn og bevisninger om mennesker, der arbejder sammen. Det er jo også rigtig, rigtig vigtige ting for at få psykologisk tryghed i sidste ende. Ja, jeg så forleden et studie, der sagde, at når man arbejder med psykologisk tryghed, arbejder man med 3 ting i et team. Og det ene er relationen til lederen, det andet er et overvejende positivt arbejdsmiljø, altså at man kan lide at være der, og der er en god stemning. Og så er der mekanikker, altså greb, hvordan man faciliterer, hvordan er det helt struktureret og sat op. Ja. Så det siger også noget om, der er en del facetter i det her. Og det er primært grebene, vi tager fat i. Med tyngde i grebene, arbejder vi med i dag. Præcis. Good. Og så også bare lidt, hvad kan man sige, lidt nice to know om det her webinar. Der kommer et handout til sidst, og det her handout, det er egentlig ikke slidesene fra i dag, men vi har valgt, at alle de værktøjer, vi går igennem i dag, dem har vi valgt at sådan lidt skrive ned faktisk, og lave det i en lille guide, så der kommer en 10-siders pdf, du kan downloade til sidst, som er en opsummering af alle de her værktøjer, vi har med i dag her. Den får man, hvis man er med til slut i webinaret, så der kan man få lov til at downloade den. Så får man altid en automatisk tilsendt en optagelse af det her webinar her, hvis man har lyst til at dele den til kolleger, eller selv se den en gang mere. Og så håber vi også, du vil deltage i afstemninger og menti undervejs. Det skal vi nok forklare mere om, når det kommer. Og vi forsøger, når vi sidder og kigger herned, hvis I kan se vores øjne, når de kigger her, så er det fordi, vi forsøger at holde med i chatten og se, hvad I skriver der. Så en gang imellem, så kigger vi derned og stiller ind i spørgsmål, så skal vi nok forsøge at samle op på dem. Ellers så gem dem til sidste webinar, hvis I ikke lige får svar på det, eller vi misser et eller andet. Yes. Så er der dagens agenda i dag. Overblik over værktøjskassen, det starter vi lige ud med. Vi starter også med et meget, meget, meget kort lige at genbesøge, hvad definitionen er. Men som sagt, vi kommer ikke til at bruge mere tid på det. Så har vi delt den op i de her 3 faser. Det vil også give mere mening, om man ligesom ser, hvad det er for nogle faser, der er i værktøjskassen, eller overordnede temaer, hvis man kan sige det sådan. Det handler om rammesætning, det handler om at invitere til deltagelse, og så handler det om at respondere produktivt. Og så runder vi af med til sidst med webinaret, hvor netop der er mulighed for at downloade handout, og vi kommer med et par anbefalinger til, hvordan kommer man godt i gang med det her. Yes. Allerførst, så vil vi faktisk gerne lige have, at vi kommer på Menti, og det kan man gøre på 2 måder. Man kan tage sin telefon, Morten, eller jeg kan forvise her. Så hvis man bare tager sin telefon, og så åbner kameraet, så kan man enten pege på den her QR-kode her, tryk på det link, der popper op på ens telefon, så kommer man direkte ind, eller man kan trykke, det må være den der vagn. Ja, derovre måske. Ned til venstre af skærmen, der er også et link direkte. Ja. Og så popper der browservinduer på din computer. Og det vi er interesseret i, det er en eller anden form for temperaturmåling på, hvor meget, hvad har det fyldt af arbejdet i jeres organisation indtil videre med psykologisk tryghed. Og udover, hvis man sidder og tænker, nu har jeg afgivet min stemme, jeg er spændt på resultatet, men det kunne også være interessant, hvis nogen af jer har lyst til at skrive i chatten, hvad har I konkret arbejdet med? Hvordan har det været behandlet? Har det været gennem noget ledertræning, at ligger det i jeres virksomhedsstrategi, at det skal opbygges? Er det en kulturel indsats? Er det bevidst valg? Er der bare sket noget organisk, sådan inkrementelt? Det kunne også være spændende at høre. Hvorhen man kan godt fra vores position stige sig lidt blind på, hvor meget det fylder. Kender I det der, når man selv arbejder meget med området, så ser man det overalt. Meget bias, det arbejder sammen med dem, der også arbejder med det, kan man sige. Ja, præcis. Men jeg tror også, vil sige, at vores opfattelse, det er, når folk tager fat i os, eller dem vi taler med, det er også det der med, at som de fleste har svaret her, det er, at de begynder at tale lidt om det, og det fylder en lille smule. Vi kan godt se, det er vigtigt, og så videre, men vi ved ikke rigtig, hvordan kommer vi i gang, hvordan gør vi det her konkret, hvordan får vi arbejdet med det. Og det er også selvfølgelig det, vi forhåbentlig vil hjælpe lidt med i dagens webinar, det er fra det her lidt abstrakte til dagligdags implementering. Yes. Jeg oplever også, at det skal finde nogle steder at bo i organisationerne, altså hvor vigtigt er det? Er det noget, vi kan kræve af hinanden? Er det noget, vi vil? Er det noget, der er sådan lidt et personalegode, vi kan give til hinanden, hvis vi
gør os umage og har overskud til det. Hvordan er dialogen derude? Og der oplever jeg også nogle steder, at det skal lige finde sin plads i forhold til, hvordan og hvad vi kan forvente af hinanden, og hvad vi vil som arbejdsfællesskab og som organisation også. Yes. Ja, absolut. Tak for at svare, og vi kommer til at bruge Menti flere gange i dag, så du må gerne holde dit browservindue åbent, uanset om det er på telefonen eller hvor det er, fordi så når vi når til Menti igen, så trykker vi refresh, og så kommer du direkte til det næste afstemning. Og jeg kunne se, at der var en enkelt, der skrev, at de fangede ikke lige linket. Altid, så kan man trykke ned til venstre, så er der direkte et link. Så kan man åbne det i hvert fald på browservinduet. Yes, okay. Godt. Lad os komme tilbage til... Det var temperaturmåling for arbejdet. Ja. Og psykologisk tryghed ud i landet. Præcis. Så det er jo spændende at høre. Skal vi ikke bare hoppe direkte ud i det, Morten? Vi tager lige kort overblik over værktøjerne, og allerførst, som jeg siger, så er det bare lige for, at vi er nogenlunde på samme side. Men altså, psykologisk tryghed er den definition, vi arbejder ud fra. Der er efterhånden et par forskellige definitioner, afhængig af, hvad man spørger, der arbejder med det her, men altså vi tager udgangspunkt i Amy Edmondsons definition, som det er, at psykologisk tryghed, det er troen på, eller man kan sige overbevisning om, at man ikke vil blive straffet eller ydmyget for at dele idéer, spørgsmål, bekymringer eller fejl. Og hvad kan man sige, essensen af det er, at det er sårbar adfærd. Altså adfærd, hvor der kan være lidt på spil. Enten for mig, der kan være sådan noget, folk synes måske, jeg er mindre dygtig, hvis jeg siger, at jeg stiller et dumt spørgsmål, eller der kan også være noget på spil for dig. Jeg kan være bange for, at jeg kommer til at såre dig. Så den adfærd, og det kan nemlig være mange ting. Det kan være alt fra at stille spørgsmål, udfordre hinanden, give feedback til hinanden, komme med forslag. Og foreslå noget andet. Gå imod konsensus. Være den, der synes noget andet end de 7 andre, der sidder og nikker. Der kan være mange situationer. Man kender det fra sig selv, hvor man lige... Der er både det bevidste plan, hvor man kan mærke, at nu holder jeg mig tilbage, fordi jeg er godt nok lidt spændt bekymret om, hvordan der vil blive taget imod det her, men der er også det ubevidste plan, hvor man måske bare ikke finder det så attraktivt at byde ind, og så fik man ikke lige sagt noget under det punkt på mødet. Yes. Så det er den definition, vi tager udgangspunkt i dag. Og den værktøjskasse, vi tager udgangspunkt i dag, det er jo som sagt Amy Edmondsons videnskabeligt validerede værktøjskasse, som handler om de 3 temaer her. Rammesætning, hvordan taler vi om, og i tale sætter vi, hvordan framer vi elsker at bruge det ord, fordi det er jo rammesætning, men altså frame, der er de fleste brugere har en bedre forståelse af det på engelsk, skulle jeg til at sige, hvordan framer vi det arbejde, vi skal i gang med, sådan så vi allerede laver en eller anden form for mentalisering i folks hoveder af, hvad det er, der skal ske, og hvordan vi skal arbejde sammen. Så er der også noget om, når vi gør det her arbejde, kan man sige det sådan, ikke? Hvordan gør vi det let for folk at deltage og byde ind, og nemlig komme med gøre sårbare handlinger. Der kan man jo også se, at det her med den lidt måske gamle, eller måde at tænke på det på, det er ved at sige, min dør er altid åben, det viser sig bare, at det er ikke nok for, at folk kommer til dig. Altså, der skal være nogle aktive sådan, invitationer til dialog, før folk byder ind. Kulturelt arv her omkring, hvordan vi har haft dialog i folkeskolen, og hvordan man har undervist der, og sådan noget der. Der er nogle lidt mystiske ting, som ikke altid gør det så nemt at deltage, men som gør det lidt mere eksplicit og sårbart. Så der kan man gøre noget andet. Ja, absolut. Og så den sidste fase, som er det her med at respondere produktivt. Og det er sådan, jeg forstår det i mit hoved, og tænker det i mit hoved, det er sådan lidt, når vi så gør adfærd, når folk gør den her sårbare adfærd, hvordan reagerer vi så? Hvordan responderer vi på det, når folk kommer med inputs, selvom du ikke altid er enig med det inputs? Reagerer vi ved at sige, det var da godt en dårlig idé, eller siger vi, fedt input, eller hvad kan man sige, fedt, du kommer med det her input her, lad os lige prøve at høre den samlede mængde af inputs, og så forholder vi os til det bagefter, hvordan det er. Eller hvad gør vi, når folk begår fejl? Får de prøv, eller får de måske fedt, at vi begik fejl, for nu kan vi lære af det. Så der er sådan, man kan se det her lidt som sådan en form for kontinuum, eller sådan, vi rammesætter det, vi er samlet for at lave, så gør vi det nemt at deltage i, og så lever vi op til løftet, kan man sige, om at du må gerne deltage, ved at respondere på en måde, der motiverer dig til at gøre det igen. Jeg tror også, vi har sagt det lidt allerede, Morten, men vi taler også lidt om, inden kameraet gik live her, det her med, at det er bare rigtig vigtigt at se psykologisk tryghed, ikke som det kommer til at leve i de enkelte værktøjer, men det bliver nødt til at være sådan en kontinuerlig del af ens praksis. Så I vil også høre lige om lidt, altså når mange af de eksempler, vi kommer med i dag, og det er faktisk ret bevidst, vi har valgt at konkretisere dem og bruge dem på mødesituationer. Fordi vi ved bare, de fleste, der følger med i vores arbejde, eller hvad kan man sige, i vores webinarer derude, det er vidensarbejdere, og hvad kan man sige, men vi ved jo ikke, hvad for en kontekst du sidder med derude. Men vi ved i hvert fald, at de fleste har det her til fælles, at de har nogle møder, de går til, hvor de koordinerer arbejde, eller kommer med problemløsere osv. Så derfor så har vi valgt at hvad kan man sige, vise mange af de her værktøjer til den her ramme her. Det betyder nemlig ikke, at man ikke, og det er virkelig vigtigt, også at tænke ind i alle de andre facetter af ens arbejde. Når vi onboarder en medarbejder. Hvordan inviterer man til deltagelse i sin budgetproces, i sit strategiarbejde, i sin kontinuerlige praksis? Så det er både på mikroplanet, det kigger vi måske på nu, vi kigger ind i mødelokalet, hvad kan der foregå der? Men det er lige så meget en kontinuerlig ledelsespraksis i hele organisationen, hvordan designer og opererer vi.
hvad sker der ved en uformel sparring, når der er en, der lige siger, vil du ikke lige kigge på det her, hvordan har vi så den dialog? Så det er vigtigt at tænke alle de her ind. Fordi man kan sige, summen af alle de her interaktioner her, det er jo det, der giver i den sidste ende den overbevisning, jeg har om, hvordan kan jeg interagere på den her arbejdsplads her, som bare lærer sig i hjernen. Yes. Så som sagt, vi kommer lidt til at tage det fase for fase og dykke ned i hver eneste værktøj i denne værktøjskasse. Yes? Let's do it. Vi skal først tale om rammesætning, og det er sådan lidt en skjult ting, eller mange vil have egentlig erfaringer med den her del af det, og hvorfor det er vigtigt, og hvad det kan bidrage med, og det er sådan lidt overset. Det jeg også vil sige om rammesætning er, at for de fleste, så vil det være en nem adgang til at arbejde med psykologisk tryghed, hvis man synes begrebet er fluffy eller nyt, eller hvordan får jeg andre med på vognen. Så det her med, at vi skal rammesætte arbejdet og blive enige om, hvad vi arbejder med, for og hen imod, det er kendt også fra andre sådan dogmer, kan man sige, om det gode, velstrukturerede møde, for eksempel. Der skal vi have en agenda, og vi skal prøve at holde tiden, og sådan her. Der er nogle andre stemmer derude, der siger, at det vil være godt med nogle tydelige rammer. Ja. Og det, der sker, når vi er gode til at rammesætte, altså opstille rammen, her for eksempel på et møde, eller for et projekt, eller for en proces, det vil være, at folk bruger mindre kognitive ressourcer på at vurdere, hvor rammen er. Hvordan skal jeg byde ind? Hvad forventer jeg af mig selv? Hvad forventer de andre af mig? Hvad kan jeg forvente af dig? Og det der, det giver noget støj, og det giver også bare noget mangel på CPU, var jeg ved at sige, på hestekræfter i mødet, fordi det er det bedre, hvis vi koncentrerer de kræfter mod problemet, end problemet eller det arbejde, vi skal lave, i stedet for at vurdere, hvad rammerne er. Ja. Så hvis man kan opstille tydelige rammer, så bruger man mindre tid på sådan at danse lidt og finde hinanden og finde formålet. Og skal vi træffe beslutninger i dag, eller skal vi bare debattere? Eller, jeg troede, vi havde besluttet det i sidste uge, eller hvorfor er jeg her? Har jeg noget mandat eller ej? Eller hvad er det for noget? Ja. Så til det, der vil vi anbefale, at man egentlig ret kort, det her det er et eksempel, vi kalder det rammens 4 sider, men sig noget om, hvad er formålet? Hvornår er vi færdige? Hvad forventer jeg af processen? Og det vil altså både i dynamik, men måske også, hvordan den kommer til at udspille sig i rummet. Altså forventer jeg, det er helt nyt territorie for os i teamet. Der er ikke nogen, der ved noget om det her, så jeg forventer, at vi kommer til at sige en masse skøre ting, og jeg forventer, at vi skal afsøge den viden, der er. Jeg forventer, at vi skal lave en række fejl, før vi finder frem til en god retning osv. Så har man allerede normaliseret lidt foregrebet det der med, at præcis, når medarbejderen sidder og siger, jeg har begået en fejl, er det okay, at jeg kommer, hvad kan man sige, sende højt, så har vi allerede foregrebet sagt, det er okay, det skal begås fejl. Og præcis, også i talesæt det stadie, medlemmerne deltager i. Så hvis du sidder der og føler dig i tvivl, og føler dig på glat is, så er det helt naturligt. Så vil du føle ligesom mængden her, for det er nyt for os alle sammen. Ja. Så hvad forventer jeg af processen? Ja. Og jeg vil også sådan pege lidt ud og sige, hvorfor er vi samlet, de mennesker, vi er her på mødet? Hvad forventer I skal bidrage med? Er det jeres fagspecialiteter, eller har I nogle særlige roller på mødet? Ja. Er der en, jeg forventer, der har styr på tiden? Er der en, der forventer, der bidrager med finansinput? Er der en, der har en særlig forviden, vi skal bruge her i startfasen? Hvad forventer jeg af de forskellige? Og så man aktiverer deltagerne og siger sådan, det du kan byde ind med helt specifikt, det er de her typer af bidrag. Og det vi blandt andet ser fra en af de kommuner, jeg har været at arbejde med, så de greb det her, de synes rammesætning, det var et trygt sted at starte i deres konkrete arbejde med psykologisk tryghed. Det var, at de fandt ud af, at når de ligesom definerede, hvornår er vi færdige, og hvad var formålet, brugte bare en minimal mængde krudt på det, så oplevede de, at en del møder sluttede før tid. Fordi tidligere havde det været tiden, der havde afgrænsende. Det er rammen. Det er eneste ramme, der er. Det tager 60 minutter. Det er også en ramme, men det skal helst ikke være det, der er. Det, der kommer til at ske, det tager 60 minutter. Ja. Og sådan er det. Ja. Nej, men hvad er det, vi skal levere videre? Hvad er det, vi skal have besluttet i dag? Hvad er det, vi skal have valgt? Hvad er det, vi skal have opstillet? Så de oplevede, at det tog faktisk, de kunne ofte slutte før tid, fordi man har brugt de kræfter. Så de ressourcer, der er brugt, de er sparet senere, hvis man lige er lidt skarp på rammesætningen. Ja. Og det gør også, at medlemmerne kan bedre navigere. Altså sådan finde ud af, hvad er det, jeg kan bidrage med, hvis jeg kender rammen. Det er det, vi skal finde frem til. Det har jeg en tanke om, så den vælger jeg at dele. Ja. Noget af det, jeg tænker, Morten, noget af det der er svært, både sådan, vi selv oplever, vi jo selv også, vi har medarbejdere, og vi har selv været ledere tidligere, og noget af det, vi også hører og ser meget med de ledere, vi arbejder med, det er det her med, at når man som leder, så kan man sige, så er man jo med i mange andre processer, som medarbejderne i teamet ikke nødvendigvis er med i. Så derfor alt den her meningsskabelse og forståelse af, når det giver mening for mig, hvordan det er, vi skal arbejde med det her projekt eller noget af den stil. Så der er sket en masse tanker, og jeg forstår det godt, men det jeg glemmer, det her medarbejderne har ikke været med i den tankegang. Så det er det, der er det svære i det her, det er det der med alt det implicit i dit hoved, og få gjort det eksplicit. Ja. Fordi når man kan sige, du har været i proces i 2 måneder eller et eller andet omkring det her, nu skal du fortælle medarbejderne om, hvad der skal ske. De har jo ikke været med i alle de tanker der. Så det er med at få det med på rejsen, hvis vi kan sige det sådan, ikke? Den tankegang, der har været. Det er det svære i det her, at gøre det eksplicit.
få det indforstået frem, kan man sige på en eller anden måde. Om det er i lederens eget hoved, eller om det er det, vi bare plejer at gøre. Også sætte lidt ord på status quo og de normer, vi har. Sådan, det plejer at køre sådan et teammøde, der er jo sådan, hvor vi gør det her. Ja. Har vi egentlig genforhandlet det, eller har vi egentlig valgt det bevidst for tiden, eller har vi gjort det i 10 år? Yes. Du har måske onboardet 7 medarbejdere gennem de sidste 5 år, men den 8. medarbejder har jo på ingen måde været med til at, hvad kan man sige, det er jo første gang, den person møder virksomheden, teamet osv., så alt er nyt for den person, så derfor skal det jo bare siges igen og igen og igen og igen. Præcis. Præcis. Så er der, det gælder selvfølgelig både i mødet, hvor du kan opstille de 4 rammer, men det gælder også i en kontinuerlig praksis. Altså hvad er det her teams eksistensberettigelse, ord som kerneopgave og sådan noget der, er jo alle sammen med til at sætte rammer og forforståelser på, hvad det er, vi skal. Og så er der det her med formålet. Altså hvad er det, vi særligt skal bidrage med som team, eller hvad er det, vi særligt skal bidrage med gennem den her proces. Og der er det jo bare, at når man koncentrerer sig om sit lille specifikke område som specialist i et eller andet, så kan man hurtigt tabe hovedet ned i driften og i operationerne, og du ved, om det er irriterende, eller det er vigtigt lige nu for mig, det er det her tekniske lille spørgsmål, men man kan glemme sådan, hvad er det store formål med os og vores teams bidrag, ikke? Så derfor kan man særligt som leder, men også som kollega minde hinanden om, hvad er linket mellem, og det var derfor, jeg valgte det her billede af et ur, Jonas. Hvad for et lille tandhjul udgør vi i den store maskine? Altså, hvordan er det nu, at procurement-afdelingen eller teamet her i virksomheden bidrager til, at vi kan lave nogle ordentlige operationer, der ikke koster for meget, og som alle bliver betalt til tiden osv. Det er jo super vigtigt for at opretholde driften. Men det får vi nogle gange bare ikke sat så mange ord på. Og så kan man godt lidt fortabe sig i dagligdagens trummer. Ja, det er bøvlet for mig, eller et eller andet stil, fordi målet med samarbejdet er jo sjældent, at det skal bare være rart for begge partnere, hvis man kan sige det sådan. Målet med et samarbejde, det er jo som regel, at vi skal levere et eller andet bedre for nogle stakeholders, og det kan jo enten være interne eller kunder i det sidste. Ja, så er der dermed, hvis man har et nobelt formål at se op imod, så er man mere tilbøjelig til at læne sig ind i det, og sige, okay, jeg vil godt risikere det for mig selv, for det er jo trods alt Danmarks sikkerhed, eller patienterne, eller borgerne, det handler om. Og for deres skyld, når du nu lige siger det, så vil jeg godt lige dele den her idé eller tanke, jeg har haft i noget tid. Hvor hvis det der formål bare er helt fjernt, så hvorfor skulle jeg så satse noget, risikere noget, læne mig ind i det her samarbejde. Nogle gange et greb, der kan hjælpe, det kan være at tale lidt mere om det lokale, hvorfor, og ikke bare have virksomhedens mission med på det første slide altid, men sige, lave den der kæde mellem den store organisationsformål og så vores bidrag. Hvorfor er det nu det vigtigt? Hvad er det, vi gør? Hvad er det særligt, vi arbejder på i den her fase? Hvad er det, vi prøver at forbedre? Hvad er det her projekt skal bidrage med? Zoom mere og mere ind og sige noget om det lokale, hvorfor. Og det kan virke lidt falsk, plat-agtigt, men se igen det her både som noget, I gør på de enkelte møder, men også som en kontinuerlig praksis. Fordi folk, der er indjusteret i, hvad de skal, de bidrager også bare meget mere naturligt og nemt på en produktiv måde, hvis de ved, hvor de er på vej henad. Så det giver god mening. Og jeg har en lille case med her fra et møde, jeg overværede for ikke så lang tid siden i et supply chain team i en medico-virksomhed, hvor de sagde, okay, nu er vi samlet her. Vi forlader først det her rum, når vi har lagt en plan. Vi har lidt udfordringer med leverancen, men den her plan, den kommer til at sikre, at patienterne får deres medicin i den rette mængde og til den rette tid. Og så kan jeg love jer for, at der blev zoomet ind, og alle 8 deltagere, de var bare på sporet, ikke? Og ego og sniksnak og sådan videre, det fyldte nærmest ingenting, de hoppede lige på, ikke? Og det er selvfølgelig, det virker altid lidt nobelt, når man fortæller sådan nogle historier på en anden måde, men prøv at oversætte det til jeres egen praksis. Når I selv prøvede det, at man kan mærke, vi havde bare et stærkt formål. Ja, lige præcis. Så hvis man er en IT-afdeling, må man sige, igen, det er jo, jeg har ikke været en IT-afdeling før, jeg arbejder i en IT-afdeling, men det er jo nok noget med, at vores opgave er at få, systemerne skal løbe så problemfrit som muligt, og folk skal have de værktøjer og redskaber, der muliggør, at de løser deres arbejde. Så er det jo på en eller anden måde deres eksistensberettigelse i organisationen. Og når man sætter det foran, hvad kan man sige, alt det, der kan være lidt bøvlet og så videre, så har man det mere fjerne folks ego, hvis man kan sige det sådan lidt troligt, eller hjælpe folk med at huske, at det handler om noget større end kun lige mig. Ja, det er. Lad os kigge ind i Menti, og nu har vi sagt nogle af de ting, det kan gøre, men prøv at dele jeres tanker. Nogle gange er det sådan lidt skjult viden, eller sådan lidt tavs viden, det her med rammesætning, fordi nogle gange er det måske lettere bare at mærke, når det har været nemt at byde ind, når vi har brugt tiden fornuftigt, og andre gange, så har det bare føltes lidt bøvlet, og måske har man et minde om, at det var fordi rammerne var uklare gennem en længere periode. Men der er både noget med formål og noget med rammer, som også rimer lidt modstridende på stor forandring eller stor vækst i organisationer. Så særligt hvis der er store forandringer undervejs, og der sker meget, så vær opmærksom på at gentage formålet. Hvad forbliver det samme? Hvad er kendt?
i de her skiftelige tider. Ja, lige præcis. Så kan vi se her. Effektivitet. Mødetilfredshed. Jeg kan også se en, der skrev i chatten, tænker jeg, for at Ole skrev det. Hvad med folk, der taler meget? Hvem skal holde dem til ilden? Kan det være svært at sige? Kan det være svært at sige noget af høflighed? Jeg antager, du tænker lidt sådan, hvordan tøjler vi dem, der fylder for meget i møder, eller hvad ved jeg, i alle forskellige situationer. Der kunne vi måske også, nemlig hvis man i rammesætningen understreger, at det er vigtigt, at vi på en eller anden måde, vi skal være ligeværdige i vores mulighed for at komme med inputs. Så hvis man har tendens til at tale lidt meget, eller følge lidt meget, så kan det godt være, at vi nogle gange kommer til at kigge lidt på dem, der ikke siger så meget, for at invitere dem indenfor. Altså, så man får et tale til det i rammesætning. Det kan i hvert fald, det oplever det kan hjælpe. Ikke klart, og så er der også designmetoder, simpelthen lave nogle spilleregler om, hvordan man faciliterer, og så sige, alle har den her mængde tid til at byde ind, og det gør vi for at lave en falsk, syntetisk lighed til at komme til ord. Det er rigtig Kim, det kan også blive for meget, og nogle gange gider man ikke at høre på den der noble, store formål hele tiden. Nej. Fordi hvis ikke der bliver lavet den der troværdige kæde ned til vores, så bliver man bare lidt træt af det. Ja, okay, fair nok, at du siger det der fra din hvide hest. Så alt skal jo være afstemt og bakket op af handlinger, der matcher fra den, der siger ordene, kan man sige. Så det er selvfølgelig en risiko. Og det har jeg da selv prøvet på egen krop i nogle organisationer. Stå og tænke, okay, godmorgen. Autenticiteten, skulle jeg til at sige. Det er også det der med, det handler jo netop ikke om, at vi bliver sådan vi bliver dygtige skuespillere, der husk, det her handler om noget vigtigere end dig, eller et eller andet den stil. Det handler jo også om, at hvad kan man sige, medarbejderne i teamet hører det fra din stol, dig som menneske, hvordan ser du det her på en eller anden måde? Hvordan ser du, vi skal interagere? Ja, præcis, så det ikke bare båndet fra corporate, eller sådan. Det er det her, vi skal. Ja. Super. Effektive møder, at jeg ved, at der er noget tydeligt mandat. Helt klart, det hjælper. Mere engagement, tidsoptimering. Ja, lige præcis. Ja. Der er nogle organisationer, hvor vi også oplever, at det er okay at gå fra et møde, og så er der ikke rigtig noget output, og det kan også være super frustrerende at have siddet der. Det har alle prøvet, tror jeg næsten. I hvert fald rigtig mange. Det her møde kunne have været en mail, eller vi var slet ikke klar til at holde et møde. Ja, netop. Et møde var ikke den rigtige form at debattere det her lige nu. Der var nogen, der skulle arbejde videre med det selv, før vi kunne tale om det konkret. Ja. Gå efter bolden i stedet for manden. Det er lige præcis det. Ja. Sådan noget. Tilbage til bolden. Ja. Altså, stop med det der med at være efter hinanden. Det er sjældent, at det bidrager sådan, til noget som helst produktivt. Modepolitik og ledelse. Over tid. Det er en god point, det der med. Det kommer først med en point, man siger, men det er jo ikke, det her ikke quick fix, det kommer an på, eller du skal bruge det her værktøj igen og igen, og du skal mene det. Autenticiteten, de skal mærke, det er altså en, der ikke bare lige siger det, fordi personen fik at vide, de skal sige det her nu, det er fordi personen mener det her, ikke? Man skal være vedholdende der. På et kursus i sidste uge. Ja, lige præcis. Eller på et webinar. Det var også. Tak for det, så. Tak. Og vi lovede jo nemlig også, ved webinar, invitationen af det her med, at I kommer også lige smart til at lære noget hinanden, og det er jo lige præcis også det, vi gør nu her. Det er, at I giver en masse gode svar på det her. Vi lærer både noget, og I lærer også noget af hinanden ved at se hinanden svaret. Jeg tænker også, det er federe at høre, hvad mængden af folk, der arbejder rigtigt ude i Danmark, i rigtige arbejdspladser, synes om de her ting, og ikke hvad vi har læst i en bog, eller selv synes om det her emne. Oplevet. Ja, selv på. Okay. Igen, der er mange værktøjer. Tiden er kort. Vi kommer til at dykke videre i næste fase, hvis man kan sige, så næste emne, som nemlig handler om det her med, når vi har rammesat, vi har skabt en ramme for det, vi skal til at lave, det arbejde, uanset om det er den nye medarbejdere, der kommer mere ombord, hvordan skal vi til at arbejde sammen, 2 afdelinger, der skal arbejde sammen, et nyt projekt, vi skal lave. Og det her, det kommer så til at handle om, hvordan er vi til deltagelse, hvordan gør vi det let for folk at byde ind og komme med idéer og være sårbare osv. osv. Og fra overblik over værktøjskassen, så handler det overordnet set om 3 ting. Det handler om at være ydmyg, så handler det om at vise ydmyghed, og så handler det om at træne nysgerrighed, og så handler det om at designe organisationen og strukturen af processerne, sådan, så det hjælper os at muliggøre, at vi rent faktisk kan byde. Så det første greb, vi kommer til at kigge på der, det er nemlig det her med at vise ydmyghed. Og hvad er det egentlig, det handler om? I bund og grund, som jeg plejer at forklare det, så handler det jo om at vise, at du er et menneske, ligesom alle andre. Der er svage sider, der er også stærke sider, der også begår fejl, og der også synes ting er svært, osv. osv. Igen, udfordringen i det her, det kan jo være det her med, at du har været leder i mange år, du har måske meget erfaring, du ved godt, at du er god, og du ved godt, hvad det rigtige er at gøre, osv. Så derfor så kan folk måske også hurtigt opfatte som en, der bare har styr på det hele. Så derfor er det nemlig bare ekstra vigtigt, jo mere erfaring du har,
og nemlig ture at vise din sårbarhed, ture stadig at sige og anerkende, at du har ting, du kan udvikle og arbejde på, og ting, du synes, der er svære engang med. Det skal jo ikke blive sådan en klagesang, det er det, folk skal ikke have ondt af dig som leder, men det skal handle om at vise, at du er et menneske, ligesom alle andre. Også bare for at aktivere sit team på en troværdig måde. Altså nogle gange har jeg snakket med teammedlemmer, der synes, at deres leder ved alligevel det hele og beslutter alligevel det hele til sidst, så det virker sådan lidt som om vi er sådan nogle marionetdukker. Ja. Altså sådan, skal de reelt bidrage, eller ved du egentlig det hele til sidst, syvende og sidst? Så selvfølgelig er det jo igen autenticiteten, der skal ligge i det her. Men din rolle og du er ligesom rodeglasset i butikken, du er det folk møder, altså i forhold til bidraget, så din figur og facon betyder sindssygt meget for, hvordan mennesker omkring dig agerer. Det kan leve mange dage for at vide. Så man kan sige, at det her værktøj, det er jo egentlig sådan, burde det ikke handle om andre, og om at få dem i spil? Jo, det gør det. Men det her handler om nemlig, at ved at vi kalder det rollemodel, ved at du viser, det her, det er okay adfærd, det er okay at være sårbar i det her team en gang her, så gør det også lettere for andre folk at byde ind og invitere dem indenfor. Og så signalerer det også det her med, at det er trygt at komme til dig. Du kan også begå fejl, så tør jeg også komme til dig og indrømme, når jeg har lavet et eller andet, eller synes, der er noget, der er svært. Vi tager ikke noget politisk standpunkt her, så det er ikke derfor at sådan gøre grin med en eller anden politisk holdning, i hvert fald i forhold til USA. Men jeg kan ikke lade være med at vise det som eksempel, og så sige, Donald Trump, de fleste kender ham nemlig. Men for mig at se, hvis du bare rent kigger på hans adfærd, når han kommunikerer med andre folk og interagerer med andre folk, så vil jeg sige, gør det stik modsat næsten af, hvad han gør, hvis dit mål er at skabe psykologisk tryghed. Jeg kommer bare til at tænke på de her eksempler. Netop da der var corona, jeg tror, der var nogen, der spurgte ned i stil med, hvad har vi tænkt, hvad arbejder vi på lige nu for at finde en kur mod det her? Hvor jeg tror, han lidt sagde noget i stil med, at det der med, at vi arbejder lige nu på at injicere noget afblejningsmiddel, eller et eller andet, noget bleach, eller andet den stil i årene, fordi det er noget med, at det dræber et eller andet. Han har taget ting fuldstændig ud af kontekst og svaret på noget, han på ingen måde vidste noget om. Og det er jo lige nok det, man ikke skal gøre. Man skal netop ture og kunne sige, jeg ved det faktisk ikke lige nu. Jeg arbejder sammen med nogle dygtige mennesker. Jeg ved helt sikkert, at de ved mere om det her. Jeg vil hellere lade dem svare på det her. Eller lad os prøve at få dem ind i lokalet, hvis det er en konkret mødestation. Lad os prøve at få nogle af dem, der ved noget om det her ind i lokalet. Min egen far er læge. Jeg vil nu ikke sige, han er ikke, hvad kan man sige, han er ikke Donald Trump, nej, det er præcis. Men jeg kan stadig også mærke den her tendens, eller sådan, han har været læge i 40 år, skulle jeg til at sige. Så på den måde, det har bare ligget i ham, at han har været sådan den, der skal komme med svar. Det var måske også det, man blev trænet til for 40 år siden, ikke? Da han blev læge. Men jeg kan mærke, at den der mekanisme, den ligger stadig også i ham, når vi bare sidder, hvad kan man sige, mødes familien derhjemme. Og der er nogen, der siger, eller spørger mig, så kan han hurtigt komme med et hurtigt svar. Og nu efterhånden, når jeg er blevet voksen og lidt bedre til sådan min bullshit-følger, skulle jeg til at sige. Så kan jeg lidt hurtigt sige, er det nu også rigtigt? Og så kan jeg mærke sin første følelse, så køber han en lille smule til kors. Så det der med, hvis man har været i en rolle længe, eller man elsker som person at være den, der kommer med svar, så kan det her være svært for en. Men altså, det er bare virkelig vigtigt, at man tør at bekende kulør, når der er noget, man ikke ved. Yes. Lad os lige prøve at undersøge det. En konkret måde, man kan gøre det på. En konkret måde, man gør det på. Så vi anbefaler, at helt konkret, at du går ud og rollemodeller, at du går ud og deler, hvad er dine forbedringspunkter som leder. Udviklingspunkter kan man også sige det. Hvad er det, du arbejder på? Hvad er det, du har svært ved? Hvad er det, din svage side er? Det kan du gøre mange forskellige steder, skulle jeg til at sige. Du kan enten gøre det med den nye medarbejder, der kommer ombord. Igen, det skal jo ikke handle om dig som leder, men altså, du kan flette ind i samtalen på en eller anden måde og sige, noget af det, jeg også selv arbejder på, eller noget af det, der har været svært for mig i forbindelse med onboarding tidligere, det er XYZ. Så det vil jeg gerne have, inden de kommer til mig, hvis du også oplever det her. Det kan være på teammøder, det kan være i forbindelse med, de fleste kører bruger sådan noget Peakon, eller det hedder ikke Peakon længere, det hedder Monday, tror jeg. Men hvad kan man sige, sådan nogle trivselsmålinger, hvor de sidder som team måske og evaluerer det her, og så skal vi måske også snakke om, hvad er det for nogle udviklingsmål, de individuelt har. Det er også et godt tidspunkt, du som leder kan rollemodellere og sige, hvad er det, du arbejder på som leder, fordi på den måde gør det også indirekte legitimt at komme med feedback til dig på det som leder. Jeg kan huske, vi ansatte en projektleder forleden, som driver og holder fokus over længere tid, og der er en del af vores forventningsafstemning, var nemlig også, at jeg sagde til hende, at jeg er ikke særlig god til at gøre ting færdige. Altså den der fase, hvor detaljerne skal på plads, der hvor man lige skal holde fast for at få det i mål, jeg taber bare interessen. Jeg er bedre til at starte ting, så nogle gange, hvis jeg virker som om, at jeg ikke synes, det er vigtigt, når vi kommer til de her faser, så bare ved, at det er svært for mig, og jeg gør mig umage. Det er ikke, fordi jeg synes, det er dårligt, det du laver, eller forkert, eller noget som helst. Jeg elsker, at du er her, og meget bedre til det end mig. Ja. Men det er nogle af de steder, vi kan måske gå lidt skævt af hinanden. Ja. Det var første værktøj. Der skal vi til næste. 3 nysgerrighed. Hvad handler det om? Jamen, hvad kan man sige? Den måde det er jo sådan min eller vores erfaring også, så handler det her lidt i bund og grund om at holde dit ego,
din egen lyst til at, hvad kan man sige, være den, der kommer med svarene også, eller den, selvom du ved meget på en eller anden måde, så handler det om at holde det lidt i kortsnor og dine egne holdninger som leder. Igen, jeg adresserer dig som leder derude. Og nemlig måske, hvad kan man sige, det kommer også ud fra en overbevisning om, hvis vi er 5 hjerner sammen, så tror jeg, vi kan komme frem til noget bedre, end hvis jeg bare sad alene og tænkte det her. Så derfor bliver jeg nødt til at apply, skulle jeg til at sige, men altså bruge en form for nysgerrighed for at få nogle af de her kloge hjerner i spil og de forskellige perspektiver i spil. Der er også meget forskning i forhold til sådan noget diversitet, og hvordan får man det bedste ud af diversitet. Og det gør du nemlig ved at have psykologisk tryghed. Det er, at folk tør at byde ind med deres skæve idéer. Så trygheden skal være der, for at folk de har lyst til at komme ind med de skæve idéer osv., som nemlig kan lede til de bedre resultater i sidste ende, fordi vi får noget tværfaglighedsspil, forskellige perspektiver, etc. Folk skal sidde nede rundt om mødebordet og så tænke, der er en lyst og en vilje til at høre forskellige artede perspektiver her, så derfor vil jeg også byde ind med det her, for det oplever jeg ikke er repræsenteret eksempelvis. Lige præcis. Lige præcis. Vi vil selvfølgelig klart anbefale, at alle ledere gik ud og tog sig en coachinguddannelse, så man kan man sige, virkelig får trænet det her. Jeg er blevet dygtig til det her med at stille spørgsmål og lytte, fordi hvordan det rent faktisk man gør en travl hverdag. Hvis man hverken har tid eller råd eller lyst til det, skulle jeg til at sige, så kommer der bare her et ultra konkret, simpelt tip til, hvordan man kan, og måske er der mange af jer, der gør allerede det her i forvejen her. Men det er 2 simple spørgsmål til dialog derude. Det kan ske ved kaffemaskinen, det kan ske i mødelokalet, det kan ske, hvad ved jeg, når I har en uformel sparring over en computer. Noget så simpelt og som at spørge i dybden, og så spørge bredt. Spørge bredt, der handler det selvfølgelig om, at vi har 4 personer samlet i et rum. Men at spørge i dybden, det er det her med, når der er en anden person, der kommer med et perspektiv. Det kan også være, at vi bare står i idéudveksler, så siger du et eller andet. Jeg forestiller, jeg er leder, du er medarbejder i den her session, så spørger jeg dig om et eller andet, du kommer med et input, så tænker jeg måske bare, det har vi snakket om. Der er 20, der har foreslået det forud for dig. Så i stedet for, at jeg dømmer den idé hurtigt, så kan jeg sige, prøv at sige noget mere. Hvad er det der, hvad har du tænkt, siden du kommer til den idé? Ja, hvad er tankerækken bagved? Yes. Jeg anerkender jo dig som et dueligt væsen. Altså sådan, så hvad er det, der har været for en tankerække i dit hoved, siden du kommer frem til det her? For jeg kan ikke lige se det lige nu. Det er den indre dialog, der måske kan være i hovedet på en. Lige præcis. Så bed folk om at udfolde deres perspektiver, fordi det gør også indirekte, at de føler sig anerkendt og lyttet til. Og så er den anden ting, spørg bredt, det er for eksempel, lad os sige, man har siddet i et mødelokale, der er en, der er kommet med et input, du har specifikt spurgt, prøv at sige noget mere om det der, okay. Det var nogle nuancer, jeg ikke havde set. Så i stedet for, at du igen som leder, så vil vi have lyst til at måske at svare på de der, hvad er min holdning på det, der er blevet sagt? Hvad er min holdning på det, der er blevet sagt? Så prøv at træne i stedet for at, hvad kan man sige, reflektere det, der er blevet sagt ud til resten af gruppen. For folk ved at sige, hvad tænker I andre om det, der lige er blevet sagt? Hvad tænker I det perspektiv? Holder det vand? Holder det ikke vand? Var der nogle ting, vi har overset ved det? Havde I tænkt noget helt andet? Hvad ved jeg? Jeg tænker nogle gange på sådan en, jeg har sådan en mentalt billede inde i hovedet som facilitator af en badebold, man sådan skubber rundt, kender I sådan, hvis man står i en rundkreds i en pool og spiller bolden rundt. Ja. Se dig selv lidt som den rolle, der spiller bolden ud, og se om den kan komme til at flyve, for at få kvalificeret. Yes. Så en opfordring herfra, et benspænd, du kunne være at sige, du sidder med, I skal drøfte et eller andet, I skal brainstorme, I skal komme frem til et eller andet, så du skal høre dig selv minimum have sagt de her 2 ord her, før du selv kommer med din egen holdning i spil. Det kunne være en lille udfordring til dig derude. Ja? Okay. Så er der den sidste del, I er inviteret til deltagelse, og det er det med, at et er, at vi hvad kan man sige, selv rollemodeller siger, jeg begår også fejl, og vi er nysgerrige i dialogerne, men hvis der aldrig er nogen muligheder, eller hvis der sjældent er muligheder for, at folk rent faktisk kan møde ind. Vi har altid kun 5 minutter på mødet, eller hvad ved jeg, til at diskutere det her punkt her, eller vi har aldrig nogle sessioner, hvor vi sidder ned som team og taler om, hvad fanden er det, vi skal forbedre i vores samarbejde. Vi arbejder i forskellige tidszoner, der er ikke rummet til det. Præcis. Der er ikke en platform, hvor man kan skrive forslag ned. Hvad ved jeg? Hvis det ikke er til stede, så kommer det jo sjældent til at ske. Og igen, der tager jeg fat i noget af det, jeg sagde i starten af webinaret. Mange ledere, og det er jo en god intention, skal vi huske. Jeg har da sikkert også selv sagt det. Min dør er altid åben, du kan altid komme til mig. Det er jo også godt at sige, men der skal også være en konkret intention. Der skal være et tidspunkt, hvor det er sådan, hey, der vil jeg faktisk gerne se dig på mit kontor, hvor vi skal sidde og drøfte, hvordan det går. Der skal være nogle muligheder, nogle arenaer, hvor det her kan opstå. Det kunne godt være, at man som leder siger, der er rigtig meget af det her, der er besluttet af HR eller længere op i organisationen. Men jeg vil altså sige, at der er altid et eller andet lokalt folk har skruen på og rådet over. Og der er det selvfølgelig vigtigt at være lidt kreativ og finde ud af, hvad det kan mene for os i den sidste. Yeah. Her er 2 konkrete bud på noget ret simpelt, jeg vil tro, de fleste godt kunne gøre. Skip level meetings er det første bud. Det vil man sige, det kommer fra engelsk, et engelsk begreb, men det er egentlig, hvor at det kan gøres på 2 måder, det her skulle jeg sige, det er, hvor det er lederens leder, der har et møde med teamet dernede. Det skal ikke være for at underminere
den leders, hvad kan man sige, tillid og troværdighed til teamet, eller mistro til, at lederen gør det godt nok. Men det handler egentlig om netop at nedbryde nogle af de her hierarkier, der kan opstå i organisationer, og om at skabe, hvad kan man sige, mere tryghed i samarbejdet også, og mere forståelse også for, hvad er det CFO'en han ser fra sin stol, og så han taler med folk nede på gulvet, for eksempel, for at forstå, hvad de ser dernede, hvad er det for nogle udfordringer, de oplever. Ja, sådan opfattelsen af distance, også nogle gange, og what does it matter? Altså, hvorfor skulle jeg sige noget, hvis der er så langt op til det der kontor, hvor en eller anden beslutter noget til sidst, men få mindsket den distance. Lige her. Og hvis man er i en organisation, hvor man tænker, vi er ret små, og vi er ret flade, så der er ikke så mange niveauer, så kan man også med fordel lave de her møder her med måske to afdelinger, der er sådan arbejder tit sammen. Typisk er det sådan noget salg og marketing. Så kan det være lederen for marketing, siger I, ved du hvad, så holder jeg en eller anden form for teammøde med salgs. Jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde. Marketinglederen holder det med salgsteamet for eksempel, og salgslederen holder det med marketingsteamet, for netop at gøre det mere trygt og kunne komme til hinanden og styrke samarbejdet. Yes. Meget, meget simpelt og meget, meget effektfuldt. Der står mere om det også i det handout i forhold til sidst. Så er der et andet konkret greb, som vi bruger meget også, og som vi også, hvad kan man sige, med succes har set ledere bruge derude ret let. Og det er særligt anvendeligt til teamet, hvad kan man sige, til det lille smule større team, eller man kan sige, hvor der måske, det kan være svært at få alle i spil, og der er måske særligt også en introvert i teamet, der sjældent har det med at byde ind, når vi bare holder møder, hvor vi siger, hvad er det, I tænker om det her? Ja, præcis. Hvor der ligesom er åben mikrofon, hvor man bare kan byde ind. Der kan man bruge det her greb, der hedder E2 alle. Og det er, vi skal forestille os, det er en mødesituation, vi skal forestille dig som mødeleder derude, du faciliterer et eller andet, eller du har præsenteret et eller andet, nu skal drøfte, du har sat en ramme for mødet. Ja, præcis. Og så i stedet for at sige, hvad tænker I om det her? Så siger man, prøv lige at alle sammen tænke over det her spørgsmål i 30 eller 60 sekunder. Hvad tænker du om det her? Så efterfølgende, så siger du, okay, nu er der gået 30-60 sekunder. Nu vil jeg gerne have, at du deler med en marker derude, 2 og 2. Vi pamper sammen, prøv lige at tage et par minutter, prøv at dele jeres tanker, hvad det er, I har tænkt. Og så derefter så åbner vi dialogen for alle, hvor du måske starter med at udvælge et par markerpar og siger sådan, hey, hvad har I tænkt dernede? Jeg har ikke hørt så meget. Og fordelen ved det her, det er, at du gør det. Du giver din introvert en lille smule tid til at tænke, sådan så du, jeg tror det var Ole, der skrev i starten der, hvordan tøjler vi lidt dem, der altid fylder meget og siger, det gør lige noget på sådan en. De har faktisk også godt af at tænke. Ja, lige præcis. De har også godt af at tænke. Egen erfaring. Ja, lige præcis. Og så gør du det en lille smule også mere tryg ved, at jeg får lige lov til at dele den her skørt i, den her tanke, jeg havde. Er det helt på månen, eller hvad tænker du? Så får man ligesom på en eller anden måde lige sagt det højt, det man havde i hovedet, før vi begynder at diskutere det åbent. Og de her greb findes der mange af, der har det her formål, at man kan søge på liberating structures, og det frisættende strukturer, kan man sige, men som netop ikke har den her dansklæreren eller matematiklæreren, der står op ved tavlen og siger, hvad giver det her regnestykke? Dig og dig og dig. Ja. Hvad siger du? Nej, det er forkert. Fordi hvis man tror, at sådan møder skal køre, så vil man opleve, at der er federe måder, møder kan køre på, kan jeg med tryghed sige. Så prøv det af. Absolut. Og der findes mange andre. Ja. Det er godt. Det er bare et eksempel. Yes. Vi skal videre, Jonas, for der er mere. Der er flere guldkorn, men lad os lige prøve at høre derude igen. Få noget af de erfaringer, de viden og de greb, I har erfaringer med derude. Lad os få dem i spil. Så nu kommer vi frem til den næste meeting. Den er fremme på jeres telefon eller browser. Hvad I sidder med nu her. Og så giver vi lige lidt tænkningstid. Jeg kan jo lige skåle en glas vand imens. Ja, alright. Det kan både være den enkelte kollega, men det kan også være nogle vaner, I har i organisationen, som I ser skaber en åbenhed eller en dialog. Yes. Nogle typer møder. Helt klart. Mens I border rundt, tige stille. Ja. Der er nok nogen, der skal begynde at tale på et tidspunkt, hvis der er stille længe nok. Den der med at tige stille, den er god, synes jeg også. Den er svær. Man har lyst til at udfylde tomheden. Men prompte lidt bedre, får jeg ud af at give konkrete spørgsmål eller noget konkret at forholde sig til. Så hvad tænker I er en fordel ved det her forslag i forhold til omkostninger? Eller sådan være mere specifik nogle gange i det, du søger, at folk skal forholde sig til, for så er det lettere at få gang i tankerne. Leaders speak last. Det er også en meget fed tommelfingerregel, hvis nogle af jer har mange ord inde i jer, så prøv at lave som benspænd for jer selv, at som udgangspunkt så siger I noget til sidst. Absolut. For at stille sig et eller andet sted i køen.
det her svar heroppe. Jeg prøver at klare. Det tager jo faktisk også foregriber også en lille smule det næste fase med at respondere produktivt. Jamen, hvad gør vi, når alle de her inputs kommer frem? Fordi det med, at vi rammer selv. Jeg vil rigtig gerne høre, hvad I siger. Siger vi, hvad tænker du? Men hvis I bare sidder og fuldstændig ser, hvad det er, folk kommer med inputs. Så, okay, andre? Ja, så har det sjældent, så har folk ikke lyst til at gøre det. Ja. Okay, tak for alle de gode inputs. Spørg, hvad de tænker. Ja. Så vi åbner med et smalle spørgsmål. Hvad tænker I om X, når vi også tænker på Y? Ja, det er præcis. Det er alt om at nævne én ting. Ja. Der er også det her med sådan at sige, jeg vil godt have, at alle lige siger noget, bare for at vise den her intention om, at vi ønsker, at det skal være et fælles projekt, det her. Ja. Jeg kan lige komme med et lille bonusgreb, bare lige for at oppluse til de helt skarpt ude, der sidder og skriver helt ned. Det har også med fordel brugt os selv, også hvad kan man sige, selv når vi er ude og facilitere teamdeler og så videre, men at gøre det til benspænd og så sige, du skal have inviteret en anden ind, før du må selv sige noget. Så ikke kun dig som leder, du skal blive god til at invitere andre ind, men også teamet. Altså invitere dem til at invitere andre ind. Ja. Så man beder dem om at hjælpe. Fordi igen, du er mødeleder, du kan svært være, har vi tid og alle mulige ting. Men så kan der være nogle andre, der siger, jeg har ikke lige hørt Bettina derovre, hvad det, jeg har ikke hørt dig så meget. Vil du lige sige det mere, hvad du tænker om det her? Så vi bliver gode til at skabe en kultur med, ja, præcis. Okay. Fedt. Der er sindssygt mange gode spørgsmål her. Jeg fornemmer, at der er nogle erfarne facilitatorer derude, kan jeg læse på de her greb. Det lyder som sådan noget facilitatorsprog. Men det er fedt, det er fedt. For der er så meget at vinde i facilitering og god mødeledelse. Altså kunne du også bare kalde det nogle af de her ting. Det forstår jeg godt, hvis det er det, du sidder og tænker i hvert fald. Nu skal vi til den sidste del. Hvordan lever man op til løftet? Vi har fået sat nogle gode rammer. Folk byder rimeligt ind, fordi vi har også designet rummet, så det er åbent og muligt at deltage i. Hvad skal vi så gøre med de inputs? Hvad er nogle gode vaner, og hvad er nogle vigtige ting at huske på? Og der er også 3 delstykker til det, så det går vi i gang med at kigge på her. De er lidt langsommere. Men det handler om så at værdsætte dynamikken. Du værdsætter det, at folk byder ind, fordi det er den dynamik, vi gerne vil træne. Og vi skal gøre det som udgangspunkt til en god oplevelse, så når medarbejderne går hjem og sidder ved aftensmadsbordet og tænker, var det rart at være med på det der møde? Følte du dig lyttet til? Vil du byde ind igen? Så skal svaret være ja. For det var som udgangspunkt noget, der bor positivt hos mig, når jeg forlader rummet. Min tiltro til rummet bliver så over tid, at de andre rent faktisk gerne vil høre, hvad jeg siger, hvis det er vores ambition. Ikke også? Og der ligger jo en toside, der er så mange dualiteter i det her med psykologisk tryghed. Fordi for de andre, det bliver lettere at respondere på velvalgte inputs. Ikke? Så hvis jeg byder nogenlunde godt ind, og lige sidder og tænker lidt selv, og lige vurderer, hvad der vil være godt at sige, og Jonas responderer på det på en god måde, så er det en opadgående spiral. Ikke? Ja. Så hvis jeg sidder og bare byder ind med mit brok over kantineordningen på hvert et møde, så er det virkelig svært at holde facaden, ikke også? Og så er vi tilbage til rammesætningen. Så må man også godt sige, Morten, det er ikke lige på det møde. Vi skal tale om kantinen igen, selvom det er dit yndlingsemne. Jeg kan godt forstå, at det er vigtigt for dig. Nej, så vi skal jo styrke troen på, at det er sikkert. Ja. Og særligt måske dem, der er lidt mere tilbageholdende i forhold til at byde ind, de skal have lidt mere måske bekræftelse i, at det er faktisk okay. De der ting, du har lært i folkeskolen om bare at tie stille og sådan noget, det gælder ikke her, det behøver ikke gælde her. Der er ikke straf eller udstillelse på den måde, som du har oplevet tidligere. Så, og så tænkte jeg, her kan man sige mange ting. Husk at sige tak for, at der bydes ind. Det her med, ja, sig noget mere. Det er også en meget anerkendende, som Jonas også sætter en ekstra krølle på derude. Sådan, det er også en anerkendende form. Men jeg kom til at tænke på en ting, som jeg nogle gange har oplevet. Nogle ledere, der står måske og tager, lad os sige, de står ved tavlen og tager noget referat, eller vi brainstormer, eller på post-its. Så står man og hører nogle inputs, og så bliver de gode skrevet ned. Ja, skide godt, det skal vi have med. Og så andre gange, hvis de lige så har vægtet. Ja, så har man dømt det og evalueret det. Så gør det til en vane for os selv at lave lighed over for de inputs, der er. Og sige, vi skriver det hele på tavlen, fordi så har vi overblikket bagefter. Og så er alle blevet inkluderet i det, der ligesom er kommet frem i rummet. Og der er ikke sådan en kurator, der står og vælger, hvad er det gode og hvad er ikke det gode. For der er jo en kæmpe magt i det. Så jeg ved ikke, om I selv har været med på sådan nogle typer møder, eller det er bare sådan en skør situation, jeg har hæftet mig ved. Men skriv det hele ned. Lav lighed for stemmerne, kan man sige, så de kommer med videre. Ja, der er mange måder, man kan gøre det her, kan man sige. Du må gerne skrive i chatten, hvis du har et forslag til det her. Vi kommer til at gå lidt videre med præsentationen, kan jeg se på tiden. Men jeg vil rigtig gerne høre, for der er mange måder, man kan føle sig værdsat på, men hvad er noget, du oplever, mødeledere gør, som får dig til at føle, at dine bidrag er værdsat? Lad os inspirere hinanden lidt derude. Jeg tror, I har nogle idéer. Helt klart. Du nævnte blandt andet også kropssprog. Ja, som et eksempel. Det er meget, ikke? Altså, det er nonverbale, og det er jo også, hvor man siger, det er svært at, altså kroppen fortæller på en eller anden måde altid sandheden. Så det der med, at du kan ikke rigtig snyde, du kan ikke bruge de her værktøjer, hvis du grundlæggende har den indstilling, at det er pisseirriterende at høre på folks input hele tiden. Og det er ikke vigtigt. Fordi så vil din krop på en eller anden måde, som altid afspejle det her.
så skal man i højere grad arbejde med det. Man skal også arbejde med ens overbevisning om, det kan sgu være, at alle kommer med nogle, eller der er mulighed for, at alle kan komme med nogle guldkorn, som er vigtige forretninger, eller hvad det vi sidder snakker. Ja, og der skal arbejdes med din egen holdning, fordi hvis ikke man tror på psykologisk tryghed, og så kommer man ikke igennem med det, vel? Altså så et eller andet sted, hvis man vil det, og det er sikkert også, eller det ved jeg allerede, der er en masse, der ikke vil det, og så skal man bare måske lade være med at prøve, fordi det kan man godt kigge igennem. Alright. Den næste del om at respondere produktivt handler om at afstigmatisere fejl, og det kan man gøre på mange måder. En typisk ting, som vi også har haft med på andre webinarer, vi har et decideret webinar omkring fejl og håndtering af fejl og tale om fejl. Men det er at sige, hvordan får vi gjort det ikke så farligt at fejle. Så hvis vi har den her lammende frygt blandt folk om, at hvis jeg begår en fejl, så er det det værste, der kan ske. Og det er ikke bare et arbejde, er der sindssygt, mand. Jeg bliver fyret, og de her får dårligdom, og de her dør, og de her mister deres rettigheder, og jeg ved ikke hvad. Så hvis man arbejder i et helt ængstligt miljø omkring det at fejle, så tør vi ikke. Og det er bagstopperen for vores psykologiske tryghed et eller andet sted. Så vi skal afstigmatisere og normalisere det at lave fejl. Og vi er nødt til at navigere i, at på en eller anden måde, så er det en del af vores risiko, at vi kommer nok til at lave fejl. Der vil opstå fejl i nogle henseender. Og så er der nogle fejl, vi rigtig gerne vil undgå. Det skal vi så også i talesæt. Men hvor er det, vi er villige til at give lidt elastik? Eller hvad er det, vi er nødt til at teste af i et eksperiment for at blive klogere? Og her er grebet faktisk lidt at stoppe med at tale om fejl. Det er sådan en erfaring, vi har fået af at facilitere ude i organisationerne om, at og der er noget med mental sådan kontering. Altså, hvordan husker jeg, hvordan laver jeg minder i mit hoved om fejl? Og hvis jeg stiller jer spørgsmålet, hvornår lavede du sidst en fejl? Så kan I måske allerede mærke flatline inde i hovedet, ikke? Sådan en fejl. Fordi vi mentalt kategoriserer det ikke som fejl. Og jeg har brugt et billede her på den smadrede tallerken. Var det en fejl, at du smadrede tallerken? Sådan, det var ikke en bevidst valg mellem at smadre den og ikke at smadre den, og derved en fejl. Der er ikke 2 streger under. Det var et uheld, eller det var noget, der skete. Eller det var ikke den måde, jeg havde tænkt mig at tømme opvaskeren på, men altså, og jeg decideret synes, det er en fejl. Det ved jeg ikke. Så prøv måske, hvis I gerne vil, og har stødt lidt på, at det er svært at tale om fejl, så prøv at sige, hvad sker der, når vi ikke lykkes? Eller hvad ledte til det her skuffende resultat? Hvilke omstændigheder? Prøvede vi de rigtige ting af? Hvad var det, der ikke gik efter planen? Og så tage læringerne ud af det i virkeligheden. I stedet for at stå hårdnakket på, at vi skal tale om vores fejl, vi skal fejre vores fejl, står der nogle gange på banner til town hall møder ude i organisationer. Og i hvert fald på dansk, det er svært at der er noget med sproget på dansk, som gør, at folk kan ikke rigtig huske det, og synes ikke selv egentlig, at de laver fejl, men vi kan måske godt tale om, når der var mangel på succes. Når vi ikke lykkes. Dengang vi prøvede at lave åbne kurser, Jonas, og invitere enkeltdeltagere ind på vores kurser, er det en fejl? Nej, det er en erfaring. Vi gør det ikke så meget i dag. Vi synes ikke, det var succesfuldt. Det var ikke indsatsen værd. Men decideret en fejl? Nej, sådan husker jeg det nok ikke. Men det var en intention, vi ikke lykkes med. Ja, præcis. Og vi er jo ikke blevet ved med det, kan man sige. Alright. Så er der den sidste del, og her kommer man måske lidt ind i konfliktspektret nogle gange, særligt i vores danske sådan, høflighed og omgængelighed på en eller anden måde. Vil nogle kulturer sige. Andre kulturer synes jo, at vi er meget direkte. Men hvis man har den her kollega, der sidder og skærer tænd over hjørnet, og er sådan lidt en bidsk hund, der er fare på alle forslag eller alle menneskers inputs, så vil det, at den person agerer på den måde, være bagstopperen for trygheden i gruppen. Så kan det godt være, at du som leder understreger formålet, du inviterer til deltagelse, der er gode strukturer osv. Men hvis folk sidder bange for Helle over i hjørnet, der bare er virkelig hurtigt på aftrækkeren, særligt til at slå idéer ned, jamen så er det det, der er syregrænsen for hvor langt de når med det her på en eller anden måde. Så og der er vi også bare nødt til at sige, at i sidste ende er det et ledelsesansvar at håndtere, om man vil acceptere den her samværsform. Du er ansvarlig for kulturen, så er du også ansvarlig for og for sætte truppen også, eller sætte, hvad er okay at gøre her? Ja, og man kan sige, du skyder dig lidt i foden ved ikke at håndtere det her, hvis det er der, alle dine indsatser går galt, ikke? Så på en eller anden måde skal det håndteres. Og der er noget, vi arbejder meget med og synes godt om, det er jo at give feedback på en ærlig og let forståelig måde. En anerkendende afsæt. Måske er der en grund til, at Helle er kritisk over for nye forslag. Det er måske, fordi hun har meget erfaring og hader at spilde ressourcer og sådan noget der. Men vi er nødt til at give et konkret eksempel, fortælle, hvorfor det påvirker resten af teamet, og sætte nogle forventninger til, at du må altså vente lidt. Du må lige holde dig selv i skindet. Du må sige det på en pænere måde, hvis det er, at du synes, det er vigtigt stadig. Det dur ikke, at vores nye medarbejder Thomas, han bliver helt skræmt fra vid og sans her på hans første dag. Der er et eksempel i handoutet, hvor jeg har skrevet, hvordan man kunne formulere det. Og som folk, der arbejder med feedback lang tid, så vil jeg sige, at det her det er let at forstå. Relativt let at forstå nogle af de værktøjer. Det er pisse svært at gøre i virkeligheden. Det kræver bare livslang, skulle jeg sige, træning, erfaring
fuldstændig god til det her med at håndtere de her situationer med mennesker. Men hvis du sidder der med smagen om, burde jeg håndtere den? Hvis det spørgsmål bliver ved med at bo i dit hoved, så er der en sandsynlighed for, at vi synes, du skulle måske finde modet for hele teamets skyld et eller andet sted. Det er værdigt over for det projekt, I har, hvis I har erklæret jer til, at vi skal gøre det til et godt sted arbejde. Alright. Nu er vi ved at være ved webinars afslutning. Der er kun 2 minutter tilbage. Og her vil vi gerne lige høre, i forhold til de her 3 kategorier, som vi har nævnt her, hvor ser I så, der vil være mest at hente for jeres organisation? Hvor vil... For dig i dit lederskab? Der i jeres team, det er ude i samme afdeling som chatten nu, skulle I gerne kunne stemme og sige sådan, hvor 1 krone godt brugt, eller hvor 10 minutters opmærksomhed godt brugt. Hvor vil det være, hvor er det vigtigst for os lige at sætte ind? Så lad os se, hvad vi har fået, hvad der er mest relevant, eller hvad vi har fået solgt særlig godt, Jonas. Det går også det. Du siger, at jeg ikke skal kommentere på det her, som om det var et cykelløb. Men rammesætning har altså lagt sig lidt i. Det har lagt sig i fronten. På vej i udbrud. Alright, tak for jeres svar her. Det er selvfølgelig forskelligt, hvad kontekst man sidder i. Det er helt sikkert. Tilbage er der egentlig kun at sige her, at vi har lidt tips til, hvordan man kommer i gang. Det er bare ganske kort. Det er jo fordi, hvis man sidder og siger, det var mange gode værktøjer. Hvordan fanden gør jeg? Så vil jeg også sige, bliv ved med at se det her som livslang læring. Altså, prøv. Bliv ved med at undersøge det her. Deltag på vores webinar, læs bøger, google dig frem til det her, se YouTube-videoer, hvad ved jeg. Tænk med kollegaer omkring det her. Det er jo altid en god måde at blive klogere på det her på. Og vi fejler os fremad, når det handler om psykologisk tryghed. Det er sådan, vi må komme frem. Så prøver vi noget, så laver vi en skæver den dag, men evnen til at reflektere over det, og viljen og mod til at gøre noget anderledes i morgen, det er vejen frem. Og det er jo ikke sådan, man er perfekt fra dag 1, fordi man siger, vi lover at gå op i psykologisk tryghed. Overhovedet ikke. Nej. Der kommer til at være masser af skæver, og det er den eneste metode, vi ser, der egentlig virker igennem det her. Ja. Og konkret for webinaret her, så vil jeg sige, tag et værktøj her. Ja. Prøv at sætte dig ned, hvordan vil du bruge det her, og blive ved med at bruge det, skulle jeg til at sige. Fordi det ikke lykkes første gang, fordi du rammesætter mødet bedre eller anderledes næste gang, og folk ikke kommer i tale. Det betyder ikke, at det ikke virker, det betyder bare, at du skal blive ved med at prøve, og blive ved med at sige det her, fordi det har en effekt over tid. Vi skal blive ved med at bruge nogle af de her værktøjer. Præcis. Yes. Vi lever af at hjælpe organisationer med de her ting på forskellige niveauer, på forskellige vis. I nogle af det at designe strukturer ledelsesmæssigt, der er velkomne og åbne over for psykologisk tryghed. Andre gange handler det konkret om ledertræning, andre gange er det at facilitere processer i et enkelt team. Vi har også nogle digitale muligheder for at arbejde med psykologisk tryghed i Teams. Så hvis I sidder derude med en eller anden kontekst, en tanke ind i hovedet, I er ved at designe et eller andet, eller pynser på noget, så kan I booke et møde med os, og det plejer at være rimelig hyggeligt egentlig, og spare lidt om kontekst og oplevelser derude, hvad der kunne være en god vej frem, så giver vi gerne ud vores tips. Ja, jeg skulle sige, det er ikke fordi jeg starter noget taxameter, når man klikker på linket eller booker en samtale med os, man må også gerne bare sige, jeg sidder lige med det her, hvad er et godt tip til, at jeg kommer videre herfra, så vil vi også gerne bare have den samtale med. Præcis. Det var egentlig det for i dag. Ja. Handoutet er herude, vi kan se, at der er 67 af jer, der har klikket på det allerede, så der er vores værktøjskassen på skrift. Og ellers så vil jeg bare sige tak for 1 minut over tid. Vi ved, I skal videre til andre ting og har vigtige gøremål i livet. Så for nu, rigtig mange tak, for at I var med. Tak skal I have. For jeres nysgerrighed på det her område. Og det med at gøre formålet til noget større end en selv. Så hvis I er meget taknemmelig over, at der er så mange, det her appellerer til så mange mennesker derude, der også synes, det er vigtigt i dagens Danmark. Den arbejdsplads, man nu engang sidder ved. Så vi håber også bare på, at det skaber nogle positive ringe i vandet, det her, sådan så at det over tid, så kan vi ændre den måde, vi beskuer ledelse på, og driver ledelse på i et land, i den sidste ende måske. Forhåbentlig. Flere bedre arbejdsliv er bedst for os alle, for individet og for de problemer, vi står overfor som samfund. Tak skal I have. Vi hænger lige ud 2 minutter med, hvis man skulle have et spørgsmål. Eller et enkelt minut måske. Og vi synes, det er så hyggeligt, når I skriver et eller andet salut-hilsen ude i chatten. Det giver sådan en god gejst at gå videre i dagen på. Formentlig også for jer, men i hvert fald for mig, kan jeg sige. Dejligt, at det var brugbart. Det var det benspænd, vi havde prøvet at give os selv i dag at sige, hvordan kan det konkret se ud, selvom det ikke er hele løsningen. Bare fordi man skriver idéer ned fra hele teamet, er man ikke i mål, nødvendigvis, med en psykologisk tryg kultur, men det kunne være et skridt i den rigtige. Præcis. Han er på tur at gøre noget anderledes. Fuldstændig. Yes. Vi siger tak for nu. Vi lukker ned. Det må jeg altid skrive til os, hvis der... Man kan måle psykologisk tryghed på forskellige måder. Der var et konkret fagligt spørgsmål der. Det kan man gøre på mange måder. Man kan bruge Amy Edmondsons 7 spørgsmål i det frame, der hedder SCAN,
De har et måleværktøj der, men man kan også selv sætte målinger op. Der er nogen, der laver proxyer i deres engagement surveys og siger, at ud af de målinger, vi i forvejen laver, så de her 5 spørgsmål, dem vil vi bruge til at følge den psykologiske tryghed. Så findes der PSI, Psychological Safety Inventory, som er 30 spørgsmål. Det er en større mobbedreng, men som videnskabeligt i hvert fald bliver undersøgt det i dansk kontekst også? Også i dansk kontekst, ja. Findes der forsøg på, at... Så jeg skulle også sige, man kan altid gå, vores erfaring måske også, du kan gå videnskabeligt til værks, valideret til værks, så kan du også altid gå lidt pragmatisk til værks og finde ud af, hvad det der giver mening for os. Har vi nogle spørgsmål i forvejen, som lugter lidt af psykologisk tryghed? Og overveje, hvad formålet er. Ja, lige præcis. Altså, fordi scan certification for eksempel kan være ret godt til at lave som intervention, hvis du måler med henblik på at kunne tale om det i teamet. Og nogle af de andre kan måske mere sige noget om en større bevægelser. Var det tiden værd? Var det investeringen værd? Rykker det noget på organisatorisk plan? Og vi måler jo typisk for at egentlig starte nogle dialoger og finde ud af at få nogle nuancer frem i de her dialoger. Det skal vi huske i sidste ende. Ja. Hvis ikke man sidder og forsker, skulle jeg sige, så er det måske noget andet. Uden for mødet, Ole, den tager vi ikke i dag, men der er masser af ledelsespraksis og gode vaner, man kan oprette som måder at være sammen på i en organisation. Du skal sige, Bukas, så tager vi gerne en samtale om, hvordan vi kan få det her flettet ind, så vi forstår, hvad det er for en kontekst, du sidder med. Så laver vi et webinar en anden dag, der handler om det. Det kunne også være. Ja. Tak for i dag alle sammen. Tak for i dag. Kom godt ud i jeres videre liv.